og point 4. Turn away. Over. Når vi bliver ramt af et missil, så går der et kæmpe apparat i gang i skibet, som simpelthen afsøger skibet for de skader, der er kommet. Vi skal vide, hvad har vi tilbage af resterende kapacitet i skibet. Hvad kan vi stadig kæmpe med? Hvilke sensorer op? Hvilke våbensystemer op? Og hvordan får vi dem hurtigst muligt tilbage, hvis de ikke er oppe? Hvad er det vigtigste for, at skibet fortsat kan kæmpe og kan overleve? Vi bliver testet i alle facetter, og hvor intensiteten den langsomt stiger, og hvor vi ender på et niveau, som er meget højt intensivt. Hvor vi har været i gang med at træne besætningen op til at gennemføre et træningsforløb i intern kamp og i ekstern kamp. Man skal kæmpe mod de interne forhold, som er opstået som følge af, at skibet har fået et for eksempel missil eller en bombe, hvor der opstår brænde eller flooding, som vi kalder det, vandindtrængning, og så skal man kæmpe den interne kamp og forsøge at udbedre de skader, som man er klar til at kæmpe videre. Den eksterne kamp er truslen udefra. Det kan være fra luftdomænet, overfladedomæne eller undervandsdomænet, hvor man skal prøve at nedkæmpe den trussel, der opstår. Når vi har inbound missiler, så går det så hurtigt, at det skal inden for et par minutter. Vi har en countdown i forbindelse med det. Man vil sige time on top 1 minut. Time on top 30 sekunder. Og så vil vi ellers brace, altså at vi gør os klar til at blive ramt af et missil. Når vi bliver ramt af et missil, så går der et kæmpe apparat i gang i skibet, som simpelthen afsøger skibet for de skader, der er kommet. Blanket search er nogle ruter rundt på hele skibet, som havaripatruljerne går. I forbindelse med det, så finder de ud af, er der hul nogle steder i skibet, er der brand, er der flooding, er der nogle ting, der er uden for normale billede. Den her træning, som vi undergår nu, er forudsætningsskabende. Den løfter besætningstræningsniveau til et ekstremt højt niveau. Det gør, at vi kan varetage NATO's beredskab her i 2024 og kan kæmpe.